Klokken er 11.36, og det er fredag den 14. december. Ja, i dag der har jeg rettet vores synopsis. Sara sendte den til mig her i går aftes. Ja, og vi er faktisk færdige. Når jeg har lagt den her hen under vores bilag, så er vi færdige. Og så sender vi det til vores lærere sammen med vores PowerPoint. Og vi sender det separat, fordi det er vi nødt til. Og så er vi hjemme i dag, fordi at jeg bor jo Høje Taastrup, og jeg synes, det var et tidsspil at tage helt til Ringsted, bare for at være der en halv time. Og det har vi så aftalt med vores lærer. Så ja, det passer fint. Ja, og det var så vores projektuge, og alt i alt, så er den gået rigtig godt. Det synes vi begge to. Vi har et godt samarbejde, og ja, det er godt.